Jeg skal lægge garn til side, og i mit tilfælde, der strikker jeg med 2 tråde, så dem har jeg lige samlet. Og nu, der skal jeg slå garnet 2 gange rundt om min hånd per 10. maske, som jeg skal slå op. Så jeg siger altså 10, 20, 30, 40, og sådan bliver jeg bare ved, indtil jeg har slået det antal masker op, jeg skal. Jeg skal nu slå min første maske op, og det gør jeg ved, at jeg lige tager fat i garnet med min tommelfinger og pegefinger, og slår det en halv omgang, så jeg har sådan en lykke her, hvor jeg så går ind med min pegefinger og tommelfinger, og tager fat i garnet, hvor jeg så trækker det igennem og strammer lige så stille til. Så har jeg altså min første maske klar her, som jeg sætter på min pind, og så strammer jeg lige så stille til. For at slå de resterende masker op, så tager jeg mine tommelfinger og pegefinger ind imellem garnet, så jeg skiller det ad, og så griber jeg fat om begge garntråde her, så jeg altså har et greb, der ser sådan her ud. Så jeg tager min tommelfinger og pegefinger, skiller det ad og griber fat. Sådan. Nu tager jeg min pind og fører den hen til garnet med min tommelfinger, hvor jeg går under garnet, og så går jeg hen til garnet med min pegefinger og henter det ved at føre pinden under, og så tager jeg pinden igennem her og trækker lige så stille til. Og sådan fortsætter jeg indtil jeg har slået det antal masker op, jeg skal. Jeg skal nu i gang med mit perlerib, så jeg har vendt vrangsiden mod mig selv, og vrangsiden kan jeg genkende på, at der ligger alle de her små knuder under masken. Så det er altså vrangsiden det her, hvor retsiden ikke har nogen knuder under sig. Så første maske, den tager jeg lige løst af, for at være sikker på, at jeg får en pæn lige kant på halsedissen. Så nu skal jeg i gang med at lave min perlerib, og på min første pind, som jeg lige sagde var fra vrangsiden af, der skal jeg skifte mellem at strikke retmasker og vrangmasker. Så jeg starter med at skal strikke en retmaske. Så der tager jeg min pind ind i masken, hvor jeg skal om at hente garnet, der ligger heromme på min finger. Så der går jeg altså under garnet med min pind, og så trækker jeg det med igennem. Sådan. Så nu havde jeg lige strikket en retmaske. Nu skal jeg så strikke en vrangmaske. Og det gør jeg ved, at jeg tager min højre pind ind bag garnet her, hvor jeg så går ind i masken. Sådan. Og jeg har altså stadig garnet liggende her, for nu slår jeg min pind en halv omgang, og så skal jeg hen og slå garnet om pinden igen. Sådan. Og så går jeg ind i hullet her og trækker masken af. Så har jeg strikket en vrangmaske. Så nu der fortsætter jeg bare med at skifte mellem at strikke en retmaske og en vrangmaske. Nu har jeg næsten strikket alle maskerne på pinden. Så der var lige en vrangmaske og en retmaske. Og så den sidste maske her, den strikker jeg altså også ret, for at være sikker på,
at vi får en pæn kant. Så der var lige 2 retmasker i streg. Nu vender jeg min pind, og så skal jeg nu i gang med at strikke en hel pind kun med retmasker, for at få lavet det her perleribsmønster. Så jeg skifter altså mellem at strikke en pind, hvor jeg skifter mellem at strikke retmasker og vrangmasker, til at strikke en pind, hvor jeg kun strikker retmasker. Så den første maske tager jeg lige af igen, og så strikker jeg bare retmasker. Så måden vi altså strikker vores kantmasker på er ved, at vi ved den sidste maske på omgangen skal strikke den ret, og hvor vi ved vores første maske på omgangen skal tage den af, hvor garnet ligger her foran. Så den snupper jeg bare lige af, og så tager jeg garnet om til mine fingre og fortsætter i perleribsmønster. Nu har jeg strikket det antal retmasker, som jeg skulle, og nu skal jeg i gang med at lukke masker af. Og måden jeg gør det på, er ved, at jeg strikker 2 retmasker. Så jeg strikker 1, 2, og så går jeg ind med min venstre pind i den første retmaske, jeg lige har strikket, og trækker henover. Sådan. Så strikker jeg en retmaske mere. Og så går jeg ind i den maske, der ligger her bagved, og trækker den henover. Nu har jeg fået lukket masker af her ved min halskant, så nu vender jeg mit arbejde om, og skal nu i gang med at strikke i rib hen over den første skulder her. Så det jeg gør, det er, at jeg ved min kantmaske igen lige tager den af, og så strikker jeg først en retmaske og derefter en vrangmaske, og sådan skifter jeg bare indtil at jeg kommer hen til halsåbningen her. Nu nærmer jeg mig halsåbningen, og så vender jeg nu mit arbejde igen, og skal nu i gang med at strikke indtagninger her på den side, hvor vi kun strikker retmasker. Så en indtagning laver jeg ved, at jeg strikker 2 masker ret sammen. Så i stedet for, at jeg bare går ind og strikker den ene maske ret, så går jeg altså ind i 2 masker på samme tid. Sådan, og strikker dem ret. Og så fortsætter jeg bare med at strikke pinden ret. Så har jeg strikket min første pind med indtagninger, som jeg lavede herinde ind mod halsåbningen. Og der har jeg altså strikket den sidste maske ret også. Og nu vender jeg mit arbejde og skal nu strikke en pind uden indtagninger i ribmønster, hvor jeg igen tager min kantmaske af. Og så fortsætter jeg egentlig bare med at skifte mellem de her 2 pinde, indtil at jeg har lavet de antal indtagninger, der står, jeg skal. Nu har jeg strikket de antal indtagninger, jeg skulle på min første skulder.
Og min sidste pind var lige en pind med rib. Så nu klipper jeg garnet. Og nu skal jeg så have flyttet de her masker hen på enten en snor eller en anden rundpind. Og jeg har bare lige valgt, at jeg flytter det hen på en anden snor. Så der flytter jeg bare maskerne lige så stille hen. Så. Og så lægger de til hvile der, imens jeg strikker min anden skulder. Nu har jeg næsten strikket min første pind med rib på min anden skulder. Og der er det altså vigtigt, at jeg sørger for, at min kantmaske ud mod skulderen altid strikkes ret. Nu vender jeg mit arbejde og skal nu strikke en pind kun med retmasker, og det er altså på den her pind, jeg laver indtagningen. Så nu strikker jeg retmasker over alle masker, hvor jeg lige tager kantmasken af først, og så strikker jeg ellers resten ret, hvor jeg så strikker de 2 sidste masker sammen, hvor jeg altså laver en indtagning her.